Hvor ofte skal du opdatere din skuespiller-showreel? Der er ikke nødvendigvis et fast svar, tror jeg, men jeg kan give dig mine tanker og inputs og ting, du kan overveje omkring det. Jeg hedder Rasmus, jeg er selv skuespiller på film og tv, og jeg har klippet en masse showreels. Jeg har klippet til mig selv, og jeg har også klippet til andre. I virkeligheden synes jeg, at det er det forkerte spørgsmål at starte med, fordi jeg vil først gerne spørge dig om, er det ikke vigtigere, at du har en showreel end ingen showreel? Men med det mener jeg, hvis du ikke har ressourcer eller ikke har råd til at få lavet en skuespiller-showreel både i år, næste år og næste år igen, så kan du måske tænke det omkostningsbudget, der er til showreelen over 3 år. Fordi du kan igen spørge dig selv, hvad er det realistisk, du kommer til at lave af roller og produktioner for de næste 2-3 år, lad os sige det, som kan vise så meget mere eller andet, end din aktuelle showreel kan. Hvad er det, den kan udløse af roller og castings og jobs for dig, som din nuværende showreel ikke kan? Kunne du måske ligesom beslutte for dig selv, jeg bruger de ressourcer, penge eller tid, hvad det er, til at få lavet en ordentlig showreel nu, så kan det godt være, at den samme showreel, du har de næste 2-3 år, men det er ikke fint. Er den ikke rigelig god? Er caster, instruktør osv. ikke lidt ligeglad? Hvis de ser din showreel, fordi at du har noget potentiale og noget interesse for dem til et eller andet specifikt projekt, what's not to like? Er det ikke bare det, vi gerne vil have? Så er det her med årstal. Altså, hvis den eneste showreel, du har liggende online, den hedder skuespiller showreel 2022, og det er jo ikke det år, vi er i nu, så kan det måske ligne til den potentielle seer, at den er lidt forældet. Men mit forslag til at omgå det kunne være, at du undgår at skrive årstal i selve videoen. Altså undgå at have det som et skilt over hovedet. Det kan du selv lade være at skrive, eller du kan bede dine klipper om at lade være at skrive det. Og der, hvor du har din video liggende, for eksempel på YouTube, så kan du bare lige hvert år ændre titlen. Så i stedet for, at den hedder Skuespil Showreel 2022, så kan du bare lige ændre den til, den hedder 23, 24, 25, 26 osv. Jeg skal lige sige, at det her det blev filmet i januar 2025, så jeg ved ikke, hvorfor jeg giver eksempler fra 2022. Det giver jo ingen mening. Det er bare for at give et eksempel på noget, der var gammelt og virkede forældet. Der er også noget med noget signalværdi. For du kunne vælge en løsning, som en skuespiller, jeg mødte i England på et tidspunkt gjorde. Det var en mandlig skuespiller. Han var begyndt at spille skuespil forholdsvis sent i sit liv. Han var nogen af 50, vil jeg tro. Jeg mødte ham på en filmfestival i Colchester. Og grunden til, at jeg fik hils på ham, det var, fordi han skulle holde et eller andet oplæg, tror jeg nok, eller noget Q&A, eller et eller andet paneldebat. Det skulle han, fordi han blandt andet havde været med i Game of Thrones. Men det, han gjorde, det var, at han insisterede på at få lavet en ny showreel hver år. Og så insisterede han også på, som en regel, han havde lavet for sig selv, at lade alle de tidligere års showreels blive liggende ude på nettet. Så lad os sige, det var YouTube-kanal, han havde. Så lå der en showreel, hans showreel 2024, hans showreel, hans navn showreel 2023, 2022 og så videre. Nu var det 10 år siden, jeg mødte ham, så jeg tror, der stod 2013, 2014 og så videre. Og det gjorde han, fordi han godt ville vise mellem linjerne til dem, der fandt ham på nettet og så hans arbejde, at se, hvor meget bedre jeg er blevet år efter år efter år. Er det en god idé? Det ved jeg ikke, men som sagt, han havde da fået en rolle i Game of Thrones, så et eller andet havde han det gjort rigtigt. Går der for lang tid, så bliver din showreel uærlig, kan man sige. Du ændrer udseende, du ældes, du bliver en anden skuespiller, du kan nogle andre ting, der er måske nogle ting, du ikke kan mere. Du ser anderledes ud. På godt og ondt. Så hvis jeg skal svare på spørgsmålet, så vil jeg måske sige, jeg vil bedømme hver anden, tredje år, vil jeg tro for de fleste er sweet spottet mellem. Nu begynder det at være en uærlig showreel og vise frem, hvis den er 2-3 år gammel, den jeg sender til caster, instruktør og så videre. Og det er måske også deromkring, at det virker tjekket og professionelt, og ligesom sige, her kommer lige noget frisk liv fra mig, du kan sende ud til din potentielle samarbejdspartner, eller gamle samarbejdspartner. Skal jeg skynde mig at sige, at det her, det er jo bare min holdning, min arbejdserfaring gennem et halvt liv efterhånden på den ene og den anden side af kameraet. Og hvad instruktører på spillefilm og hvad caster og så videre har holdninger, det ved jeg ikke.